Godmorgen og velkommen til vloggen. Jeg ved som sagt, at det der kamera, jeg skal have, kunne det, jeg har nogle andre objektiver. Nu prøver jeg bare at bruge den her, for den har ikke brugt i 1000 år. Men jeg burde egentlig bruge nogle andre, for der er ikke stabilisering af det her objektiv her. Så billedet ryster lidt meget, men det skal jeg nok fikse, når jeg lige kommer hjem igen. Vi er på vej i vuggestuen med Freja. Og når vi har gjort det, så skal vi ind op i lejligheden. I går der sorteret med det meste, alt. Og så i dag, der skal vi prøve at se, om vi kan finde ud af, hvordan fanden vi får det smidt ud. Jeg har lagt de ting, der skal lægges på plads. Jeg er lidt træt lige nu. Vi sover lidt for længe, fordi mit alarm gad ikke at larme nok til at vågne, i hvert fald af den. Men lad os komme over i vugghands først. Det kan jeg bare glemme det igen. Så har jeg lige, jeg skulle nok have købt en pose, har jeg lige købt noget morgenmad. Jeg vil tage op til Mathias og dem. Skal jeg lige være der en times tid. Og så kommer der af dem med toget ind, og så skal vi over i lejligheden, og så vil hun hjælpe mig med lige at sætte tingene på plads og sådan noget, og så vi ned og købe nogle alle de der basale ting og sådan noget. Så ja, lige nu, der er jeg ved at tabe mine bukser, så dem vil jeg lige rive op, og så vil jeg komme over til Mathias. Hvor fanden er det, vi er på vej hen? I slikparadisen. I slikparadisen? Hvor fanden skal vi i slikparadisen? Vi skal bare have en pakke cigaretter. Skal vi ikke ned og var det ikke hjemmebrugen eller hvad? Jo, der skal vi også hen bagefter. De har det ikke det andet, det der. Tror du ikke? Nej, jeg tror også faktisk, det er tøj, det jeg tror, vi skal op til den der møbelgenbrug. Hvad er det, du skal have der? PC-højtaler. Ja, okay. Når de åbner sig først kl. 13, så kan jeg desværre ikke... Jeg skal op mod banegården nu jo. Har du nedtog på? Mm-hmm. Okay. Det er for eksempel sådan noget, der gør Odense til den mest godby, der findes. Vi har, der er ikke en, lad os sige, man vil købe noget elektronik. Der er ikke noget herinde i midtbyen. Der er ikke noget sted, du kan købe det. Andet end hvis du skal fikse din mobil, have en pizza eller noget nyt tøj eller klippes. Det er det, de kan ordne. Og så købe noget ost herinde. Så er sådan alt Elgiganten og alt sådan noget der, det er bare, de er bare smuttet fra byen. Super, super Odense. I klarer det godt. Brug alle jeres penge på en ny letbane i fucking lille. Okay, ro på. Det bliver jeg nødt til at gå i tieren for at finde et headset til mig. Eller ikke et headset, et... hvad hedder sådan noget? Højtaler. Så må vi håbe på, at der er noget i tieren. Nå, det så ikke ud til, at de havde nogen andet end nogen kårende headset. Så det er ærgerligt, Mathias. Du bor inde i centrum af Odense. Det er Danmarks anden største by. Men du kan simpelthen ikke købe noget elektronik. Hvad synes du om Odense? Lige på det punkt. Pisse hammerne irriterende. Forståeligt. Og nu skal vi efterlade Mathias. Han fandt aldrig nogen højtaler. Nu går vi op på banegården og mødes der, og så tager vi hjem til mig. Smutter vi lige i Ankaya, og skal lige have noget lagen og sådan noget, noget sengelagen. Og så UC eller alt andet, min router til min nye net, det er ikke kommet endnu, og det sagde de lige, jeg ringte lige derind, og det var der med Post Danmark, de har kørt rundt. Eller PostNord, som det her nu jo. Men nu smutter vi i Ikea, så vi finder den anden. Så har vi fået købt et lagen og en hammer og en mulig anden lort. Og nu skal vi, jeg tror bare lige, vi skal hjem nu. Og så kommer min mor nemlig lige og samler mig op, og så skal vi ned og hente Freja. Så ja, vi er lidt under tidspres. Ej, vi når nok det hele jo. Så har vi fået hentet Freja. Hej, skat. Super. Hun er allerede ved at smadre det hele. Vi skal ned og handle det her nu, så vi har noget aftensmad, og så skal vi også finde ud af et eller andet med lys. Jeg har stearinlys. Jeg har et stearinlys. Det kan være, at vi lige skal finde ud af noget med noget lys ellers. Og vi har været nede og handle mad nu, og solen er ved at gå stille og roligt ned, så... Jeg skal finde ud af, vi købte, hvor fanden lagde vi det hen? Jeg købte to af sådan nogle her. Jeg ved ikke, hvor meget lys de giver, og det er godt nok også lige en nødløsning, men vi vil da håbe på, at vi overlever og kan se nogle ting. Hej Freja. Nu skal vi lave noget mad. Freja, hun sover, og jeg bør gå ind og sove nu. Tak fordi I så med. Jeg ved godt, vloggene her de sidste par dage, de har været lidt tumult, men jeg har fandme haft travlt med flytning og sådan noget. I morgen skal jeg til fødselsdag, men jeg regner med, at jeg skal lige bestille en sofa.
Jeg regner med at bestille den over nettet. Jeg har kigget på en. Det er det vigtigste, jeg mangler op til. Nu ellers har jeg alt andet, så skal den bare udskiftes. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej. Så skal jeg lige